Hvor kommer du fra, de grimme svin? Åh, oh, du skal dø, mand. Kan du komme med, så du dø der? Der er der stukket mig der, så. Det kører helt vildt endnu. Jeg ved ikke, hvor den bliver. Men en muk. En fucking muk. Og den er faktisk ret stor. Og så kan jeg ikke lide muk. Bare lige, hvis du ikke var klar over det. Jeg kan ikke lide muk. Jeg synes, de er træls, de stikker, og så klør det helt vildt bagefter. Jeg ved ikke, hvor den motherfucker den er henne, men den er dernede, men den motherfucker. Motherfucker! Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til, du. Yes, du. Så er der dalen ind bare ud over stepperen, du. Den er 37. Som jeg sagde sidste gang, jeg synes, jeg var lidt sent på den. Jeg plejer at være der omkring 35, 37, 38, der plejer jeg at være ude af døren, men den var 42, det synes jeg. Nu er vi bagefter. Så vi sætter kursen ud mod første skolebarn, så der ligesom kan den blive hentet, samlet op, og så kan vi komme via i teksten, og det er bare fedt. Åh, jeg lovede den mand at gøre noget. Shit lord, det er ikke godt det her, det er ikke godt det her, det er ikke godt det her. Nu kommer jeg for sent, nu kommer jeg for sent. Sådan, så kommer jeg for sent. Jeg kørte lige på vaner og rutiner, det var ikke godt. Det var ikke meningen. Det er da pøls. Jeg lovede ham og ikke. Ja, det gør jeg, du. Derfor ville lågen stå åben. Ja, ja, det var det. Nå, nu tager vi lige en tur rundt i blokken, så. Det var da noget pøls, Brian. Hvorfor gør du så noget? Ja, det ved jeg sgu da heller ikke. Tror du ikke, jeg gjorde det med vilje, faktisk, for at være helt ærlig? Nej, det siger I alle sammen dog. Det siger I alle sammen dog. Ui, jeg giver, så håber jeg, at den bliver holdende. Det gør han. Simpelthen utroligt. Det er jeg da glad for, at jeg lige kom i tanke om i sidste øjeblik. Jeg har en mand, der kommer her klokken 8. Jeg skal kigge på mit fyr. Så synes jeg, det er rart nok, at jeg har lovet ham døren stå åbne. Den så også stå åbne. Og nu kommer jeg så for sent. Fedt nej. Der ser enormt vindstille ud, som i den der. Den ligger så bag skoven, det ved jeg ikke, man kan regne med. Men den vimpel, der var der, den hang ned langs en flagstang. Og det fortæller vel lidt om, hvor vindstille der er, tænker jeg. Men jeg ved det ikke. Så jeg har ikke kigget på appen eller noget som helst. Jeg kigger bare på træerne. Lidt ligesom, når jeg står ud om morgenen, så kigger jeg på, hvordan ser vejret ud. Det ser godt ud. Ej, hvor lækker. Så bliver det nok lunt i dag. Eller, ej, der er ingen sne. Så en halv time senere, og kommer bare snestorm. Nå, så. Så skulle jeg sne alligevel, nederen. Nu hører jeg så en eller anden. Jamen det er det, åh, ja. Jeg ved ikke, om jeg skal tro på det. Der er en eller anden, der har råbt vagt i gevær inde på de sociale medier. Der kommer snestorm, det er mil over snestorm. Og så er jeg sådan, jeg bliver sådan lidt irriteret, når folk de gør sådan noget. Og han kan ikke være der for cykelskiltet, eller for skiltet der, nej. Det er godt, man selv kan flytte det. Der var en af de der elkabineskule, der ikke kunne være der for et skilt, der fortalte, at vejen længere hen er spærret. Han valgte ikke at sætte det ud på kørebanen. Det synes jeg et eller andet sted er storartet. Han valgte bare at trække det tilstrækkeligt nok tilbage, så han ligesom kunne komme rundt om den. Det var et eller andet sted meget, meget fornuftigt træk, fordi der var et træ i den anden side. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal sige til jer. Det kan jeg godt mærke. Jeg flyver lidt rundt her i alt muligt. Og jeg er ikke engang. Jo. Jeg har dronen med. Det var derfor, jeg begyndte at snakke om vejret. Og ja, vi har sagt noget omkring det der med sne og sådan noget der. Jeg synes bare, det er meget irriterende, folk de. Lige nu kunne jeg ikke forestille mig, der kan godt være, der kommer nattefrost eller rim eller et eller andet på græsset. Men det er fandme galt, men det er ikke ens betydning med, at der kommer sne. Der kommer minusgrader i dagtimerne. Altså blomster, der er begyndt at springe ud. Der er jo noget ved moder natur. Der må jo være et eller andet, der har sagt, at moder natur skal vågne op nu. Nu skal du ikke ligge i dvale længere. Alt blomster. Bier og insekter er begyndt at komme. Jeg forstår det ikke. Og det irriterer mig. Påskelilje ud over det hele. Jeg går vel ud fra, at blomsterne har en føling, som vi mennesker ikke har, og som vores instrumenter ikke har, og sådan noget. Altså, det kan jo godt være, at de bare lever på. Vejret er blevet varmere. Bum, så blomster det hele, og hækken springer ud, og træerne, alt muligt, ikke? Får blage. Men hvad sker der så, hvis vi så får frostgrader? Fordi der var også, hvad fint var det, var det sidste år eller sådan et eller andet? Sidste år, der tror jeg, vi fik, minusgrader, og lige pludselig blev vejret bare godt. Og alle bladene var begyndt at visne og falde af træerne og sådan noget der, og så begyndte buske og træer at skyde igen, som i det var helt åndssvagt. Jeg ved godt, det er en dårlig vinkel for jer lige nu, fordi I får solen lige ind i linsen der. Jeg får den lige ind i øjet, men det er bare mig. I ved, hvordan jeg ser ud. Tæskegrim er jeg, og sådan det var. Så kan billedet være nok så grimt, bare lyden den er god. Det er altså heller ikke, den slår sig også med lige i øjeblikket. Lyden på vloggen fra i går
er lidt uenig med mig selv om den er god eller ej. Men jeg ved i hvert fald bare, at jeg skal ikke køre ned over grusveje med den der mikrofon der. Det kan den ikke håndtere. Det kan den bare slet ikke håndtere, som jeg overhovedet ikke. Den der kan delvis håndtere det, men den får en masse rystelser og rusken og sådan noget der. Og det lyder heller ikke altid lige godt, det gør det altså ikke. Og det er meget, meget forskelligt, hvordan I mennesker I har det med lyd derude. Hvad der lyder godt og hvad der ikke lyder godt. Det skal jeg have sagt mig selv. Jeg skal bare være glad for den lyd, jeg får fremkaldt, og jeg skal være tilfreds med den lyd, jeg får fremskaffet. Men det er jo bare sjovt nok, fordi når jeg ser den på min PC, og nu kommer der grusvej. Når jeg ser den på min PC, så kan godt være, jeg bare skal slukke dig, fordi det her gør du ingen gavn. Det gør du simpelthen ikke. Når man nu ser, altså den første video, jeg lavede, den synes jeg lød sindssygt godt på mit TV. Den lød ikke særlig godt i min høretelefon. Og den der, den lyder godt i min høretelefon, men den lyder ikke særlig godt på mit TV. Så det er lidt op ad bakke, når jeg skifter fra lyden fra den ene side til den anden side, altså den her til den der, så lyder den der fæsende hul. Når jeg skifter fra den der til den her, så lyder den her meget rummelig og fyldig på mit TV. I mine ørebabser, eller øredemidutter, eller hvad det nu hedder sådan noget, der lyder den her fæsen, så derfor er jeg nødt til at justere den ind og sådan noget der, og det har kun gjort i et. I går, der gjorde det ikke. Jeg puttede bare lyden ind, forstærkede den, og det var det. I mine hører, det er mit dutter, der lyder den her fæsen, og den der lyder sindssygt lækker og rummelig og fyldig og godt. Jeg er op imod kræfter, jeg ikke kan gøre ved. Jeg er op imod noget, jeg ikke kan håndtere. Jeg er på vej over efter mine skolebørn, jeg tager over og henter dem nu her, og så ses vi, når de bliver sat af. Morgen så længe. Jeg har samlet børn op, og jeg har sat børn af, og solen den skinner som bare pokker. Jeg er på vej over for tanketostrejer. Så det skulle jo gerne være en 16 liter, ikke? Er det ikke det, vi blev enige om? Det tror jeg. Jeg tror, at det er det, vi blev enige om, for det er det, der lyder som en god plan, en god tanke, tænke. Fordi der er noget fornuftigt i det. Men det ser rigtig fedt ud, det derovre. Solen den kommer lige ind imellem, og der er godt nok ikke noget tog eller noget som helst, men det ser bare rigtig godt ud. Det ser fedt ud på den fede måde, du ved. Jeg blev færdig med billederne i går. Det er ikke dem alle sammen, jeg legede med. Der var mange af dem kørte jeg bare ens over, men det var jo nok også i starten der. Det var nok mere til slut, hvor jeg sad og tænkte, at den der, den kunne godt være fed at gøre noget ved. Men det var først der til sidst, jeg lod mig inspirere, fordi... Ja, hvorfor egentlig? Fordi jeg var ikke engang færdig med min vlog på det tidspunkt. Det ved jeg faktisk heller ikke lige. Hvorfor var det lige, at det var? Vi har noget træfældning rundt om hjørnet her. Hvor der er træfældning hen, mand? Det er smager der. Er det træfældning? Så det sidste, der er træfældning lige derinde. Så har jeg simpelthen bare kørt dagen og smager det hele. Der lå der en lang pinde der. Der lå der ordentligt tandstikker. For en kæmpe var det bare en tandstik. Jeg lå mig inspirere til slut. Men 800 billeder, altså mange herinde sidder og tænker, og en af de problemer, jeg virkelig har med billeder, det er at sige, den er dårlig. Jamen, hvad der gør den dårlig? Det ved jeg ikke. Den minder meget om den der. Ja, det er et splitsekunds forskel. Det er altså ikke andet, Brian. Nej. Og bevægelsen er stort set det samme. Altså, jeg har så svært ved at sige, det der det er godt, fordi den har håret der, den har den der hånd der, den har benene der, den har... Så lad os slet rest af samme motivtype-agtigt et eller andet. Sådan som man til sidst bare står med en... Måske en 20 billeder på hånden, som man så også kan levere til kunden. Det gør jeg... Kan ikke gøre det. Jeg ved ikke hvorfor. Det er ikke fordi jeg ikke vil. Jeg kan bare ikke vælge fra. Jeg kan snilt vælge til. Ingen problem. Men alligevel så viste det sig faktisk også i streamen her i søndags, at jeg faktisk havde en begrænsning med at vælge til. Hvilket faktisk kommer meget bag på mig et eller andet sted. At der var nogen, hvor jeg tænkte, der er ikke rigtig noget i den map der. Nej, der er heller ikke noget i den map der. Altså, nogle af de der natbilleder der, det kunne da godt være, at jeg lige skulle gå ind og kigge på dem igen. Irritationsmomentet er bare, at jeg kan ikke lave dem om. De er, som de er, og det er det. Så jeg skal acceptere rammen, og det irriterer mig. Jeg har lavet nogle fede natbilleder igennem tiden, det har jeg altså. Og så kan man sige, hvad man vil, og man kan sige, hvad man har lyst til. Og jeg er da fuldstændig kølig i min popo, for den er god. Nej, den er ikke. Den er faktisk lidt flad. Er det så der, hvor vi siger TMI? Too much information? Ja, absolutely. Absolutely. Jeg er bare over for tanker, og så tror jeg bare, vi ses senere, ikke? Så ses vi senere her, når Yber Fyrsen har fundet på noget mere til mig. Jeg har lidt på fornemmelsen, der kommer et eller andet dag. Jeg synes, jeg skal have orden for ham. Så som ham der knejten der, som jeg engang kørte, som lå på mit vognløb. Som så blev flyttet over på et andet vognløb. Og som stadigvæk ikke gider at køre os i skole. Så man kan køre derud og ødelægge hele sin... Altså, al den tid, jeg har derhjemme, den kan jeg så få ødelagt på grund af ham knejten der. Jeg er lidt nervøs for, at Yber Fyrsten, han giver mig det lort tilbage, for at være helt ærlig.
barn, og det gider jeg bare, ikke? Det der, det er jeg træt af. Eller skal han, han skal vel over det humpel, der er herovre. Der er vel et humpel hernede i byen, som gør, at han ikke kommer så stærkt, gør han det? Han kommer mega stærkt. Og PP-busset der også, der er en han er fuldstændig ligeglad med det humpel, det store skrummel, mand. Nå, så har han bare kørt videre ud til den næste by, så jeg er fri for at ligge i reven af ham. Når han kommer ud på små veje, så begynder han jo at køre langsomt. Men når han er travlt, og en motorbølle ligesom mig, så er jeg altså godt, så er jeg rigtig godt tilfreds. Han har travlt. Han tager humpel og bum, som jeg vil have gjort. Fuld smør! Ja. Det motorbølle, vi har der, er fedt, mand. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er cool. Han vil også gerne videre i teksten. Han er bagefter. Han er bagefter i sit vaskeriafdeling. Det er helt sikkert. Og nu skal jeg lige huske, at jeg har slidt. Jeg har flyderdæk på, mand. Det kan jeg gøre på almindelig dæk. Det kan jeg ikke gøre på dem her. Hvad fanden er det for noget bøller med? Ah, fuck, lort. Jeg vil have nogle andre dæk. Så er noget værtstidskone, mand. Jeg har ingen vejgreb. Ikke vejgreb, som jeg plejer at have. Jeg kan tage det sving dernede med næsten 90 km i timen. Når jeg ligger i den ene side af vejbanen, krydser ind over, og så kommer over i den modsatte side. Op ad den vej, jeg skal op ad. Er det noget, jeg sidder og praler af? Nej, men det er bare fedt at prøve. Det er fedt at tage de der, de kalder dem linjer. Ja, en eller anden art. Det er den rigtige linje. Der er en linje. Det lyder åndssvagt, men i et sving, der er der en linje at komme, komme igennem på den hurtigste og den rigtigste, og hvor du får mest ud af svingen måde. Og det er det dernede. Det kan du finde dernede i det der sving dernede. Fordi du kan, altså, hvis jeg ikke havde de her flyderdæk på, ingen problem. Men jeg går godt mærke, jeg er på vej over græsset nede. Så jeg må lige træde lidt på bremsen. Uff. Og igen her, der glider min mås ud, mand. Ej, jeg kører lige. Ved du hvad? Der er sådan tider, hvor jeg ligger og tænker, jeg kører 80. Så kører måske lidt mere end 80. Og det er jo ikke med Cornelius vand, så jeg gør det. Men der er ikke nogen undskyldning. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Og jeg skælder så meget ud over andre. Men jeg vil hellere have, at folk de kører stærkt. Ej, okay, det vil jeg her heller ikke have. Hvad vil jeg egentlig have? Brian, hvad er det præcis, du ønsker fra mennesket? Jamen altså, hvis jeg nu var Gud, ikke også, så jeg dræbt jer alle sammen. Man, og så lader jorden gå til. Altså gå til på den måde, at moder natur har fået lov til at tage overstyringen igen. Så alt det, mennesker har ødelagt og sådan noget der, det får hun rettet op på med sin grønne. Der var der lavet en TikTok-video-agtig et eller andet, hvor man faktisk så, hvor lang tid det vil tage moder jord om at nedbryde alt det, vi har lavet. Det vil sige, at jern begynder at smuldre efter en vis portion tid, og bygninger begynder at crumble. Hvad hedder det? Falde sammen. Altså, til sidst så er det murbrokke huse, og det ender med at blive smuldre og sådan noget. Altså, ting skal nok gå i stykker, ting skal nok gå fra hinanden med vind og vejr og vind og vind og vejr og vind. Okay, Brian, jeg tror lige, du kan bruge den samme to gange. Nej, den går ikke. Okay. Og jeg havde ingenting at sige. Så gik der mundnævlitten. Pointen er bare, at det var det, jeg ville gøre, hvis jeg havde magt. Jeg ved godt, det lyder da mystisk. Det var da en mærkelig tankegang. Er der syg i hovedet eller sådan noget? Nej. Det er sådan set rigtig mange mennesker, der er syge i hovedet og kører og smider affald ud af vinduet og pisse ligeglade med moder natur. Altså, hvis vi dræber den her moder natur, hvordan får vi så ild? Hvad er der tilbage af muligheder for os at få ild? Der er ikke rigtig noget, vel? Planterne er en del af det der til at gøre det. Så skal vi lige se, om vi ikke kan finde et fladt stykke til ham her, trautermanden her. Læber ses. Sådan der, jesu. Ordentligt trauter. Og jeg vil nemlig gerne have ham op på det flade stykke, i stedet for at han kommer hen i bakkeområdet. Fordi så skal jeg inden køre langt ud, og der kan også være sumpet nede i den der bakkedal der. Så ja, det gælder om at fange på det rigtige tidspunkt. Hvad fanden er det for noget? Hvor foran i helvede, hvad er det for noget? Jeg kører over tanken, og skal vi ikke bare aftale det? For det synes jeg sagde for lang tid siden. Jeg ved godt, jeg tabte tråden, og så er det jo lidt lige meget alligevel. Men pointen var bare, at jeg ikke kan huske, hvad jeg ville sige. Og jeg kan ikke huske, hvad jeg har sagt det egentlig. Nå, det er en generator. Så står den bare der, generator, hva'? Det er simpelthen fordi, de har valgt at grave op her, eller hvad? Ja, du kan sgu da ikke finde noget ved at stampe rundt ligesom måger, vel? Der kommer ikke ledninger op ligesom regnorm, vel? Din underlig mand, der bare stamper oven på det der markværk derude. Han fandt en jordknold, og så tænker han, hvis jeg stamper længe nok, så kommer der en muldvarp op her. Ej, det skal du sgu ikke have med. For du helvede, Brjanovic. Ja, jeg ved det godt. Det var meningen, jeg skulle. Nej, jeg ser en buff. Jeg ser sådan en buff over der, en buff. Ha, buff. Det er lort, Brian. Jeg får det ikke gjort. Nej, det vil være for længe siden, jeg har gjort det. Der er bare roligt, jeg kan sagtens være det. Så meget fylde jeg sgu heller ikke, når de er bedt tykke lasterbæl. Og det er bedt tykke lasterbæl. Oi, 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 oi.
11 liter. Ej, jeg har aldrig lagt mærke til egentlig. Okay, knap 12 liter, ikke? Fordi den står på 90 derovre. 11,90. Vi ses senere, sagde Brian. Og det kan jeg så bare ikke holde sig til. Skal jeg se, om jeg kan finde ud af det her. Den der. Ja, lige præcis. Og så sådan der. Kan du ikke se det? Den er flot, den blå der, hva'? Det er flot blå. Done something wrong and you have the punishment you have to pay! Man. There will be a day everybody has to do what I say. Nå, så har jeg sgu også sprunget en pære nu. Jeg har været hjemme, jeg har redigeret, jeg har luftet hund, jeg har fundet noget at spise, jeg så også lige kigget noget DRTV. Og manden, der skulle komme og kigge på mit gasfyr, har været der, så er der også styr på det. Det er jo skønt, når ting er, som de skal være. Jeg har jo modtaget en lydbesked, forsøgte jeg at sige, før jeg blev afbrudt af alverdens pis og lort og pakkegarn og pis mig i øret. Jeg har et eller andet, jeg gerne vil have med. Billederne fra i søndags har jeg fået en lydbesked på, og lydbeskeden taler lidt for sig selv i den forstand, at der faktisk ikke rigtig bliver sagt ret meget andet. Det er godt nok. Godt nok fine billeder. Jeg har ikke set mig selv i den vinkel før, og du finder virkelig de smukke frem i mig, og jeg ved snart ikke hvad. Og så er jeg sådan lidt, super, det er lige præcis det, der er jobbet for en fotograf. Det er at finde de smukke vinkler frem i en person, der måske ikke engang er nydelig, eller smuk, eller lækker, eller hvad det nu må være, ikke også? Finde grimme ting, og så finde de smukke vinkler i det. Altså, nu er det ikke, fordi hun er faktisk en meget nydelig dame. Hun er en meget nydelig dame. Men det, hvis du har et negativt syn på dig selv, så er det rart at se dig selv med andres øjne. Og det gør man jo via en fotograf. Der fastsætter han jo ligesom, det her det er godt, det er klik, sådan der. Det billede er jo for evigt gjort i den vinkel, via mit syn, via mine øjne, ikke? Det er noget, jeg ser i hende. Så derfor så synes jeg bare, det var mega fedt et eller andet sted, og lidt af en optur. Overvejer lidt at give bare lige en snas af lydbeskeden her, men jeg har ikke snakket med hende om det, så jeg ikke for glad hun er for det. Men et eller andet sted, det kunne man jo godt. Ja? Det kunne man godt. Man kunne godt lige, bare lige... Jeg er fuldstændig målløs. Wow, siger jeg bare. Jamen for helvede. Det er lige før, jeg bliver helt rørt, altså. Over mange af de billeder. Wow, siger jeg bare, Brian. Tusind tak for at tage sådan nogle gode billeder af mig. Lige nu, dag kan jeg vist ikke helt udtrykke mig, som jeg gerne vil. Vildt flot mange af dem. Du er ed og mammodygtig, synes jeg. Hold da kæft, altså. Hold da op. Jeg er på vej op på Storskolen for at hente 12 børn. Og nu er de jo så blevet splittet op til to steder, så det er jeg nemt træt af. Jamen, der er mange ting, jeg er irriteret over i dag, kan jeg godt mærke. En af dem er, at der er ikke rigtig styr på et barn, som fortæller mig så sent som i morges, at nu skal han have lange dage. Det skal han så åbenbart ikke alligevel, jo. Fordi han står stadigvæk på kørselslisten her kl. 12. Så det vil sige, at han fremgår ikke på 15-listen. Og det er noget pøls. Plejemoren, som fortalte mig det, har jeg forsøgt at ringe til og ikke kunne komme igennem til. Og høre om, hvad hun foretrækker. Men jeg har mistet en pære, det irriterer mig da lidt. Hvorfor har jeg det? Og hvem bedt den om at springe? Jeg håber, det er nemlig ikke. Jeg håber faktisk mere, at det er en af dem ud foran, fordi dem har jeg pære til nede i handskerummet. Det er altid godt at være forberedt. Og de er nemme at skifte i gåseøjne i forhold til dem om bagved. Der skal du have baglygten sådan af på en rigtig måde, uden at bruge værktøj og rise lærken og... De holder fast i nogle knopper, og der er fire skruer eller sådan et eller andet. Altså, det er faktisk lidt bøvlet, ikke? Og så er det endnu værre med dem, der har hele lygtehuset, der skal pilles af og alt muligt. Jamen, det er lidt det, du skal have nede bagved os. Jeg kører over hen og mine 12 børn, og så ses vi senere. For jeg skal åbenbart over hente hende der pigen på jul over 13.20. Ikke fordi jeg glæder mig, men det skal jeg. Vi ses senere. Mindling. Hvorfor bruger han ikke den, der er designet til cykler? I stedet for at ligge midt på kørebanen, sådan en fucking nar en cyklist, mand. Cyklist nar, kom nu frem af din røvgitar, mand. Eller punkter din fucking trailer. Styr din cyklist. Ligger de kraftedeme at køre 60, mand. Se at komme frem af, jeg har børn, jeg skal hente, mand. Jeg lever af at køre. Du lever tydeligvis ikke af at køre. Du lever jo tydeligvis af at lave noget med mursten. Byggefaget.
Jeg ved godt, hvorfor jeg er sur og gal i dag. Jeg ved det godt. Det er ikke fordi, jeg glemte medicinen i går. Jeg er inde med det her. Jo, det er Webstrup. Det er sådan en grim lille bus, der kører bare lige der med Webstrup på. Ej, den er da mega flot, mand. Det er sådan en, du gerne selv vil have. Ej, jeg gider ikke have en af den der. Det er jo en af dem der. Det gider jeg ikke. Jeg vil egentlig bare gerne have sådan en her. Med automatdør, farpilot og med og automatgear. Affjedring i sædet. Det er alt, hvad jeg ønsker. Alt det andet pis med indmalt kofanger og specielle sæder og alt muligt nedad. Nej. Det er det, jeg har savnet allermest i den bus her. Det er lige præcis de ting. Jeg har været op og hente 12 børn, og jeg fik jo at vide, at jeg skulle ud og hente hendes lille pige på jul der. Så det vil jeg gøre, men jeg kan godt nå hjem og redigere en lille smule, før jeg kører hjemmefra. Jeg havde kun et barn i dag nemlig. Yes. Vi ses senere, når jeg har en 14-tur. Jeg ved så ikke, om der er noget derefter. Det kunne da godt være. Det har vi prøvet før. Og så har vi 15 børn. Eller 3 børn. 15 børn. Børnene er der klokken 15. Ja. Vi ses. Hej på dig. Siger I smelte lidt, alligator. Ji. Vi er på farten igen. Og jeg er måske lige en enkelt minut bagefter. Men jeg skulle også lige sige farvel til kissepigen. Det bliver man også lige nødt til. Hun skal jo også hygges lidt om, eller? Det bliver hun saftsus med, ikke? Det er kun i weekenden, hun bliver hygget om. Ja. Jeg har et eller andet, der sidder og irriterer mig nede, enten i halsen, eller har jeg noget, der generede mig i bissen før. Det virker som sådan et hår af en eller anden art. Det er ikke et genialt sted, du holder. Det vil jeg lige have lov at pointere over for dig. Hvis du er en lastbilchauffør, så kunne du godt have parkeret lidt smartere. Jeg har lige fået en besked om, at jeg ikke skal hente min klokken 14-tur. Så spørgsmålet, om det kan betale sig for mig at ræse her tilbage hjem til mig selv for at redigere videre, eller om der kommer noget på turen. Oh my god, jeg kan lugte hende, da hun sidder og ryger ud af vinduet i bilen. Det kan jeg lugte herinde. Hvordan kan jeg lugte det? Der er hul i min indsugning og sådan noget. What the fuck? Det er da ikke meningen, at man skal kunne lugte det herinde. Er det det? Jeg tror, der er noget galt. Og han hygger sig med sin have om det. Han får lige vendt jorden. Jeg tror altså, jeg trænger til at få plænen. Vi kunne da lige tænde den der. Så mangler en pære igen. Det er ikke fordi, jeg ikke har... Jeg har bare ikke sat den i endnu. Prøv her, søster Lauka, nu skal du sætte nemt til at træde på den speeder der. Det der, det har jeg simpelthen ikke lige tålmodigheden til, at du skal ligge og tulle med 50, fordi du skal ryge ud af vinduet. Det kan sgu da ikke passe, det skal gå ud over os andre bilister. At du har et røgtilbud, eller røgforhold, eller du er nasty i din køretøj. Yes! Jeg har ikke fundet ud af, om der kommer noget efter 14-turen. Det kunne jeg jo lige have gjort, mens jeg var derhjemme. Ja, der valgte jeg kraftedeme at redigere i stedet for. Der synes jeg, det var noget vigtigere for mig. Fordi jeg kom lige til at lave et klip på 10 minutter. Ups! Det er altså ikke okay, man kan lave sådan nogle store klip, Brian. Nej, du har fuldstændig ret. Jeg tror, jeg mangler nogle kræfter i mit køretøj nu. Adblå har sagt red. R-E-D. Rid. Og ikke R-E-B. Rap. Jeg ved ikke, men jeg tror, altså jeg har haft den der bibelippen der i AdBlue'en i et stykke tid, og jeg forstår ikke, hvorfor de ikke har kaldt den ind til værkstedet. Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke har reageret dengang, der sagde, at der var noget galt med motorlampen. Jeg har skrevet ind til kontoret, at de så ikke har noteret sig den mail, eller de ikke har noteret sig den der. Det kan jo umuligt være min skyld. Jeg ved også, at jeg var inde med vinduet herovre, som havde fået en ordentlig en på sinkedusen. Jeg ved, jeg har været inde, fordi at han selv var ude og rykke i døren. At han så ikke noterer sig det, og tænker, okay, den skal vi sgu lige hen og kigge på, eller et eller andet. Og det var nemlig derfor, jeg gjorde det, og jeg netop derfor tog fat i ham, og fik ham fortalt, hvordan det så ud. Han har nemlig på et tidspunkt, hvor jeg stod inde i vaskehallen, der han på et tidspunkt stod og sagt, nå, der er vist en bule, du har glemt at fortælle mig om. Så siger han, nej, det har jeg faktisk ikke, den har jeg fortalt dig om. Jeg har fortalt dig præcis, hvor det var, det skete, og hvad den, og bla bla bla. Så fik han hele historien, nå, det kan jeg egentlig godt huske. Nå, bare glem det. Så gik han igen. Jeg kan da ikke sådan noget der. Altså, enten så husker folk, hvad jeg fortæller dem, eller også så husker de at skrive ned, hvad det er, jeg fortæller dem, eller hvad vi er. Han har 35, det er fuldstændig korrekt. Han har 35 køretøjer, han burde ikke kunne holde styr på det hele. Okay, jeg tror aldrig, jeg har set en mindre bobcat end den der. Den var godt nok ekstremt lille. Kom en bobcat også som mini-bobcat. Jeg troede faktisk, bobcat i sig selv var enormt lille i forvejen. Det kan man bare se. Vi ses senere. Jeg vil lige... Hvad vil jeg egentlig lige? Ja, hvis jeg kommer hurtigt over på skolen, så vil jeg lige prøve at se, om der er noget efterfølgende. Fordi det kan gå fra at give mig meget tid til at give mig ingen tid. Og hvis jeg alligevel skal herover, det skal jeg jo nok højst sandsynligt. Jeg skal jo alligevel hjem. Fordi hvis der er noget, ja, hvis der er noget derovre i... Jeg har kørt med hende damen fra Fysen til Haverslev. Den har jeg jo kørt før. Og hun kan sagtens være der igen. Jeg har et eller andet, der irriterer mig i halsen i dag. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Og det irriterer mig. Jeg tror, det er et eller andet plastikhår fra en tandbørste eller sådan noget. Det fornemmer jeg i hvert fald. For det var meget strid, den sad herovre. Der sad jeg og gumlede med den.
rullet med den, eller hvad man nu gør. Men min motor har ikke rigtig nogen kræfter i sig. Ikke som den plejer at have. Nu skiftede jeg lige gear, så og den der blå... Vi ses senere. Jeg har kørt en lille pige på hjul, og hun var 8 minutter forsinket. Så når det irriterer mig bare grænseløst, at hun tror, at hun er den eneste i verden. Og jeg så synes, hun er lidt irriterende, små irriterende i forvejen, ved ikke at være samarbejdsvillig, ved ikke at vil snakke med mig, ikke ved at kommunikere overhovedet. Altså, gud fri mig vel, mand, møgunge. Jeg er ikke lige vild med hende, det er jeg godt nok ikke. Jeg har kørt den tur i hvert fald, og nu er vi ved at køre næste tur. Og næste tur, det blev så ikke klokken 14 turen, og det blev heller ikke, hold da, det er dig, Danny, der er ude og svinge lidt med vognen der. Nej, det var det så ikke, det var en anden en. Det var en kriminale. Hvad kan man sige? Det jeg gerne vil sige, det er bare, at jeg er på vej over efter mine skolebørn nu her. Så det jeg er på vej over for at hente, skal de afleve, så jeg sådan set fri for i dag, eller færdig for i dag. Jeg ved ikke lige, jeg har fået snakket en masse, og det er noget pølse. Fordi det er ikke sikkert, det giver mening. Det er pølse snak af mig. God damn it, Brianovich, you are talking a lot of murdering. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg snakker om, men der er en masse snak, og noget af det stopper ret brat, og noget fortsætter, og noget... Ja, men det er sådan lidt op ad bakke. Og så har jeg bare... Jeg er ikke sur, men jeg har da sådan en eller anden form for irritation, frustration, der afspejler sig meget over mit køretøj, og... Jeg kan godt lide mit arbejde. Du må ikke forstå mig forkert, eller forstå mig ret, eller forstå mig uret, eller hvad bip det nu hedder, ikke? Pointen er bare, at jeg kan godt lide mit arbejde. Jeg har ikke noget mod mit arbejde. Jeg synes, det er et dejligt sted at være. Jeg glemte at optage en video, dengang jeg kørte over for at hente hende der, eller... Det gjorde jeg ikke, eller hvad? Jo, nej, jeg ved det faktisk ikke. Nej, jeg glemte dengang, da jeg kørte hjem derfra. Da jeg kørte hjem derfra, glemte jeg at lave en video. Fordi der var lige optaget noget andet. Det skal der op i plads til. Du kan også se, at jeg har smidt jakken. Jamen, der blev så varmt, fordi jeg var så irriteret på det piberen der. Jeg tror, det er derfor. Så var jeg irriteret på bussen, og irriteret på hende, der kørte og røg foran mig. Fæst lige ind i snudeskaftet på mig, og det er kraftedeme i hånden. Altså, der er ting, man finder sig i, men der er ting, man ikke kan finde sig i. Jamen, jeg synes da, det er lidt imponerende, at jeg kan sidde her. Hun kører 5 meter foran mig. Stadigvæk så fiser det der os. Det synes jeg, det er ufattelig imponerende for mig. Og en anden ting, jeg heller ikke forstår, det er de der gamle lastbiler uden partikelfilter eller noget som helst. Altså, sådan nogen tilbage fra, hvor biler de var runde. Jeg vil sige, det er nok ikke engang 80'erne, vi er længere tilbage. Ja, vi er tilbage til 70'erne, 60'erne. Det kan godt være, det er biler fra 60'erne. Jeg har set nogle lastbiler, der kører rundt herude, som ikke har et partikelfilter. Og de har runde former i alle mærkværdige afskygninger. Og så er det sådan nogle, ja. Og de oser og stinker. Der er også en fra 80'erne. Den minder mig nemlig om de gamle kommunalbiler. Jeg snakker om alt muligt ingenting. Jeg har ingen sammenhæng i dag. Jeg har ingen rød tråd. Jeg har ikke noget som helst. Og min bus har altså ingen muller. Den har ingen muller nu. Så nu er jeg nok nødt til at skrive en ny mail. Godt. Førhen så bippede den 3 gange. Nu bipper den 6 gange for AdBlue. Der er stadigvæk motorproblemer siden sidst jeg skrev til dig. Og nu har jeg også en pære, der mangler. Ja, du kigger lige over med den bus i morgen. Ja, og det gider jeg så bare ikke. Kan du ikke bare køre den i havn? Jeg vil gerne have en i forhold til mit knæ. Mit knæ er ved at være træls. Tror jeg ved at få sådan en koblingsknæ, eller hvad de kalder det. Men det er jo slidgigt, Brian. Ja. Lige præcis, og det gør nald, eller det gør ondt, eller jeg ved, jeg spiser mig. Det kan godt være, jeg kan få sådan en pind til at sidde og trykke på. Det var da egentlig meget smart. Installere sådan en pind, jeg kunne sidde og rykke i. Bare skrue den fast der eller sådan. Og så, når du træk ned i håndtaget, så var der sådan en dims, der gjorde, at den trådte rigtigt på koblingen. Så jeg er fri for at sidde og trykke på den med mit dårlige knæ. Når jeg nu ikke må få... nej, det må jeg da ikke fordele. Så har jeg ingen hænder på rattet. Fordi den her, den skifter gear, ikke? Og den her, den skal træde på koblingen, ikke? Hvordan delen gør vi lige det? Er det en civil? Nej. Han stod bare lige ind og stod og kiggede ind igennem vinduerne i sort bukser, så jeg kunne ikke lige få det til at hænge sammen. Jeg synes, det så lidt mystifistisk ud, det der gang i der. Og det gjorde mig lidt bekymret for, om jeg skulle lige flyve igennem eller nakke med skalle. Ej, men jeg er så aggressiv. Det er tirsdag, hvor jeg er aggressiv. Er det ikke fedt? Jo, det er så fedt, man. Det er cool. I love it. Long time $5, boom boom, $5, boom boom, long time bum bum boom boom. New champ. Jeg er lidt usikker på den mikrofon her, om den er designet til mig. Jeg kan ikke rigtig finde ud af niveauet. Eller også så skal jeg gå hen og investere i det fulde program. Fordi i går der så jeg eddermame nogle fede ting i DaVinci Resolve 19.
Altså, du kan gå ind og hente den i dag gratis, og så får du du får lidt mere med, og noget voice reduction eller et eller andet, og jeg tror oven i købet også, men du skal lige vide en ting, at der er stadigvæk muligheder for fejl og crash og ting og sager, fordi det er en beta, eller en, ja, det er en beta-version. De er ikke, den er ikke, så de sender den ud til folk, så de kan prøve den af, og så kan de melde fejlene tilbage, og så kan de få dem fikset. Men jeg tror faktisk også, de har været inde og kigge på det problem, som jeg har med mit GoPro. Det nævnte han nemlig en eller anden brite, at det der H264 og H265 er kommet til at køre 3 gange hurtigere. Så selve hvad hedder den, linjen, den kommer til at køre stærkere nu, og det synes jeg er lidt vildt. Så det kunne godt være, fordi det var derfor, jeg gerne vil ind og investere i den fulde udgave. Det er fordi, så ved jeg, så kom den nok til at køre glattere. Og en anden ting, det var, at min PC's dele vil blive udnyttet til fulde. Så har vi snakket om lidt af det hele på turen herover, og så må vi se, har I nogle spørgsmål, så bare, og hvis ikke, så lad være, ikke også? Jeg giver ikke brug en tid på. Men jeg vil enormt gerne ind og prøve at lege lidt med lyden på den her. Fordi når der kommer et humpel for eksempel på vejen, går det i mikrofonen, mens jeg sidder og snakker. Det kan jeg slet ikke forstå, for det skal jeg ikke med den deroppe. Jeg overvejer også at tage nogle puder, fordi det er nemlig årsagen. Det her, nu skal jeg se, om jeg kan finde det. Det der tror jeg er årsagen, lidt ligesom det her. Lave omdrejninger, ikke? Lave omdrejninger er årsagen til, at den der går i mikrofonen og ryster den. Og så overvejer jeg sådan nogle puder, der du under dit bord og stol for ikke at riste dit gulv. Sådan nogle filt nogen. Giv videre, om de ikke kan være stødeabsorberende også. Sådan, så den egentlig ikke får de der rystelser direkte på sig. Det er sådan en tanke, jeg har gjort mig, så den ligger jeg lige og leger lidt med. Så spørgsmålet så bare, den kan vel stadigvæk, den kan stadigvæk godt gabe over det. Ja, det kan den godt. Hyppest. Værsgo. Og så tror jeg også en gang imellem, at min stemme den er for høj, og samtidig sådan for lav. Jeg har en mystisk stemme, tror jeg. Men der må jeg så sige, der er GoPro jo ret effektiv, fordi den forstærker selv og sænker selv, når det er, at jeg er for højrystet og for lavrystet. Eller lavrøst. Højtryk og lavtryk. Højrøst og lavrøst. Se, det er sådan en der, jeg tænker på. Det der, det troede jeg var i kinesisk lyserød kirsebærtræ, men det er altså åbenbart ikke. Det er ikke et kirsebærtræ. Det er åbenbart en anden træ, som ikke har noget med kirsebær at gøre. Men jeg synes bare, den er så meget smuk og lyserød. Meget, meget smuk og faktisk næsten lilleagtig, ikke? Det synes jeg er fedt. Gør et, jeg smutter. Vi ses senere, når jeg får læst børnene af. Nu skal jeg dele nemlig lige have noget musik, dog. Inden jeg kommer over til det der larmbørn her. Jamen, de musik, den larmer også, Brian. Ja, det kan jeg love dig for, den gør mig. Det bliver fint. Det bliver så fint. Og hvis det ikke bliver fint, så bliver den anden. Og jeg ved ikke, hvad det er. Men det finder jeg ud af. Vi ses senere. Hej på dig. Stop the beat. Drop the bass. Jeg har hentet skolebørn, jeg har sat skolebørn af, jeg er på vej hjemover. Yeehaw! Jeg tror nok, jeg nævnte noget omkring Da Vinci Resolve 19. Der er også noget med noget fantastisk lydsabberation. Hvis du for eksempel finder et nummer, du rigtig godt kan lide, jeg ved ikke om du kan bruge det til det formål, men der kan du faktisk gå ind og pille stemmen fra. Du kan gå ind og pille bassen fra, du kan gå ind og pille drums fra. Altså, jeg er også sådan helt mindblown. Nummeret eksisterer stadigvæk og fungerer stadigvæk, men du piller bare nogle du kan pille instrumenter fra, du kan pille stemmen fra. Altså, oh my god, jeg var sådan helt, hold up, damn. Så der er altså virkelig noget at hente i Da Vinci Resolve efterhånden, og især i studieudgaven. Jeg har ikke studieudgaven selv, jeg har bare den gratis version. Hvilket jeg klarer mig rigtig godt med indtil videre, for at sige det som det er. Men jeg kan bare se, at der er nogle muligheder. For eksempel er der også sådan noget med, at du kan lægge skrift ind via dybde. Altså ved, at den analyserer på dybde forskellen i dit video, i dit billede. Det synes jeg er lidt fascinerende. Der kunne jo være nogle sjove ting at sidde og ligge og lege med der, for eksempel. Som man kunne bruge til at lægge skrift ind med, hvis man bevæger sig igennem billedet. Altså, jeg kunne se mange idéer med det. I don't know. Det er et godt spørgsmål, om det kan betale sig. Men har du det købt? Så har du det købt én gang. Skal du ikke betale folk mere, så er der opdateringer. De siger, der er opdateringer resten af livet. Eller så længe Da Vinci Resolve-programmet eksisterer. Og jeg må sige, altså, de bliver ved med at finde fantastiske ting og sager, de kan tilføje til det program, der jeg er sådan helt målløs. Jeg er godt nok helt målløs. Jeg vil sige, tusind tak for nu, tusind tak for i dag. Mit navn er Brian, og jeg er på vej hjemme over, og det er sådan set bare det. Og hold den flyvende, indtil vi ses igen. Ja, en gang i morgen. Yeah. Morgen til længe.